asylansøgere her til Danmark, og lige nu er der simpelthen ikke plads nok. Asylansøgere. Det er flygtninge. Flygtninge. 130.000 flygtninge. Flygtninge. Er der tusinder til Europa? Mange flygtninge. Skud for helikopter, må sten i deres hånd. Flygt når de kommer, deres hjerte det er tomt. Vi lever i en verden der er kold. Alt for meget krig og kaos bliver solgt. Giv dem en hånd, de er alle velkommen. Venter på de bedre tider i morgen. Jeg vågnede op i morges. Kan nogen sige mig hvad der sker? Jeg troede verden var vores, men nu der krig hvor end jeg ser. Folk flygter fra deres hjem, men der er ingen steder at tage hen. Tænker at leve ligesom dem. Jeg drømte der ikke var nogen der boede på gaden mere. At dem der anderledes var lige så meget værd. Men jeg vågnede op og så det. Jeg synes de er i en utrolig slem situation alle sammen. Og jeg har virkelig ondt af det. Det har jeg altså nok. Og jeg synes vi må hjælpe dem alt det vi kan. Jeg synes dem der har brug for hjælp, de skal selvfølgelig have hjælp. Men vi skal selvfølgelig også kunne rumme dem. Der er jo mange dilemmaer i det, ikke også? Altså, ja. Jamen, jeg synes, de skal have lov til at være her, men de skal også indordne sig under vores forhold. Hvis man bare tager en rygsæk og flygter fra sit eget land, ikke også? Og lader familie og venner, så er man desperat. Så er man virkelig desperat, så har man gerne muligheder. Men jeg synes selvfølgelig, at dem, der har brug for hjælp, de skal selvfølgelig have hjælp. Men samtidig skal det også kunne blive sammen her i Danmark. Og jeg tænker også, at vi har mange i Danmark, der har brug for en ekstra hånd. Min holdning til flygtninge, det er, at jeg synes, at det er rigtig godt, at vi hjælper dem. Men også, at vi skal passe på, at vi ikke glemmer dem, som også bor her i Danmark og har brug for hjælp. Men selvfølgelig skal vi da hjælpe flygtninge. Nej, jeg synes godt nok, det er synd for dem. Og vi må gøre alt, hvad vi kan for at hjælpe. Vi kan integrere dem godt, men at lære noget dansk, det er et must, sådan set. Synes jeg, vi skal. Det er godt nok, for jeg synes, det er